Hej alle sammen, og velkommen til Mobiltiden. Jeg har fået fat i, hvad jeg tror bliver en af Samsungs mere interessante mellemklassetelefoner fra 2017. Denne her Galaxy A3 2017. A3, det er den mindste i A-serien, hvor A5 og A7 også findes. Men den her, den glimmer bare ved at være en ret kompakt tal, som man kan se her. Så er det en lille telefon, en lille smartphone med et display på bare 4,7 tommer. Det er samme størrelse, som man finder i en iPhone 7. Og som man kan se, så er de meget tæt på hinanden. Forskellen er så bare her, at der er kanterne på A3 bare lidt mindre, så man får altså en ret kompakt sag. Ligesom iPhone 7, så er den her altså vandtæt, og frygter altså ikke blive dyppet i noget vand. Garantien vil dog ikke dække, derfor vil jeg så gerne anbefale, at du straks tager den med derude i poolen. Det er altså kun i nødstilfælde, at skulle den blive sprøjtet til, jamen så vil den, altså bør den i hvert fald overleve et plask eller to. Og det er faktisk en ret interessant salgsæske, fordi Samsung inkluderer faktisk en del med den her telefon. Du får altså et headset, noget som er en sjældenhed i det her prisleje, og så er der sådan en smart lille micro-USB til USB-C adapter, fordi den her telefon, den kører med USB-C, altså det her vendbare stik, som giver altså nogle fordele. Og så er der en kvikoplader med, og et kabel. Og det er sådan set det i selve salgsæsken. Men det er mere end typisk får i det her forholdsvis prisvenlige segment. Men altså tilbage til den her. Som man kan se, så har den det her Always On Display, hvor displayet giver sådan lidt grundig information omkring, hvad tiden er. Og der kan også give et lille overblik over, hvorvidt der er tækket nogle notifikationer ind på mobilen. Så er der en fingeraftrykslæser, som på de fleste andre smartphones, og den fungerer ret enkelt. Skriver jeg fat, og så er vi inde i telefonen. Fingeraftrykslæseren, den fungerer desuden som en home-knap, og så har den også en ret smart dobbeltprik-feature, hvor man ved dobbeltklik hurtigt får åbnet kameraet. Det fungerer ret godt i hverdagen, og det er med til at gøre den her telefon til en ganske almindelig størrelse. Designmæssigt så kan jeg sige, at det her er en ganske nydelig telefon. Den under meget af Galaxy A7-designer med den her meget buede glasbagside og sådan her fine aluminiumsramme, som løber hele vejen omkring. Det ser nyttigt ud alle sammen. Og ja, man ville sådan ikke ane, at det her faktisk er en forholdsvis prisvenlig telefon. Så det er ganske vellykket fra Samsungs side af. Der er dog andre ting ved den telefon, som ikke er helt lige så imponeret som Galaxy A7. Eksempelvis er displayet kun 720p, og det gør, at sådan noget som hjemmesider ikke står helt skarpt, som det kunne gøre. Men det er da brugbart, og medmindre du altså har snuden helt op til skærmen, så vil du ikke bemærke det i hverdagen. Ellers så er selve mekanikken opgraderet i forhold til sidste år. Vi har en 8-core processor her, og den snurrer med op til 1,6 GHz. Samtidig har du 2 GB RAM, og det vil jeg mene er nogenlunde minimum til at køre det her Android 6.0 med Samsungs TouchWiz interface flydende. Men altså alt i alt så ser det ud til at være en ganske fornuftig aftager til sidste års A3 2016, som faktisk endte med at blive et ret stort hit for selskabet. Og nu er den altså tilstrækkeligt meget stærkere og har tilstrækkeligt mere at byde på, til at jeg også spår den her for en ret god fremtid. Det eneste er, at prisen den er altså røget lidt i vejret. Vi er oppe på omkring de 2500 kroner, og det er måske lige i overkanten i forhold til det for. Lad os se, hvad den her ender med at få af karakter, når den kommer igennem mobiltidens testmaskine. Og det var altså vores første hurtige kig på Samsung Galaxy A3 2017. Tak for i dag.